Nu, mikrofonerne gør mig lige, fordi at den er i gang med at lave biksemad, tror jeg. Ja, biksemad, så... Præcis. Tis stille. Du bliver ved. Tis stille. Ja, det var det, jeg skulle sige. Velkommen til mit køkken. Det skal være the battleground for en serie film, jeg har lyst til at lave. Hvor at jeg kaster mig ud i at lave mad. Det skal være sådan et emne at prøve at blive mad. Mest fordi at det både giver mig lyst til at lave film. Sjovt nok bliver på samme tid. Men at der bliver lavet mad. Kaste mig ud med nogle retter, som jeg ikke har prøvet før. Så derfor har jeg fundet denne her. Skal vi se. Fru Jensens kogebog. Den er udgivet af Gyldendal. Der er alt muligt lort i. Pretty much anything I would dream of making in the kitchen. Men ja, det er faktisk det, som er planen med disse film in the kitchen. Bare lige for at kick it off, der har jeg valgt at lave en lidt simpel. Måske lidt for simpel. Det er tanken, der tæller. Nu skal I se. Det er noget, der ikke er særlig svært. Det er faktisk noget, der bare skal åbnes. Kan faktisk næsten spises med det samme. Men jeg har stadigvæk prøvet at hælde det på en skål før. Skal I bare prøve det? Vi bruger denne skål. Ja. Denne skål. Det er en god skål. En dejlig skål. En sød skål. Også en kærlig skål. En beskidt skål. Nej. En brosteskål. En flyvende skål. Nej, det var bare sjovt. Men den sætter vi i hvert fald lige her. Skal vi se, om vi kan dreje her. Monstrosity. Ej, det er godt. Her har vi skålen. Her har vi retten. Det er æble. Nej. Det er torbærgrød. Hjortshøj. Og det kommer i sådan en lille frisk pakke her. Og det skal vi bare... Sådan der. Og en ski, ja, man er jo ikke barbar, eller man er heller ikke en neandertaler og spiser med fingrene. Man spiser ikke grød med fingrene. Det gør man ikke. Ski skal bruges. Havbling i stuen sidder lidt. Og her sidder man så med jordbærgrød og en boble. Smager meget godt. Se! Det er en let ret. Så godt smager det heller ikke. Puff! Ja, hvordan gør jeg det? Det er det, man kalder et fint træk. Follow me next time, my friends.